Særlig velkommen til vores overborgmester, som har haft tid og mulighed for at komme og foretage det mere officielle, som lidt foregår derovre ved den røde snor under skiltet B93's tennishaller. Det er en meget stor dag, og det er på mange måder en fantastisk dag. Det er mindre end 9 måneder siden, at vi skrev kontrakt med brødrene Andersen. Vi gjorde det den 22. december sidste år. Når jeg husker dato, så udmærket den 22. december i løbet af eftermiddagen, så er det fordi vores glimrende rådgiver Flemming, som er her, og som vi også takker her, han skulle nå at skrive kontrakten under, inden han skulle til julefrokost. Men jeg også godt vil sige til jer, det er, at vi har opført handlen under den budgetterede omkostning. Jeg håber ikke, brødrene Andersen til stede at høre det her. Til allersidst, vi har jo ikke rigtig noget navn for de her handler. Og det er ikke det hele af datterselskab Østerbro Idrætspark, der skal beslutte det her. Det skal op i højreliggende kompetente organer. Men I kan se derovre, der står i hvert fald, enten kunne der stå Østerbro Idrætsparks tennishaller, eller B93's tennishaller, eller noget lignende. Når vi i bestyrelsen i hvert for Østerbro Idrætspark ikke lader os fuldstændig fast på et navn, så skyldes det, at hvis der nu kom en rigtig god sponsor, og sagde, jeg har de her 5 millioner kroner, som vi mangler, og som vi har erstattet med fremmedkapital, jeg fortalte om før her. Hvis der nu kom sådan en sponsor, så kunne det være, at vi går overveje at kalde det ISS-hallen, eller Kodan-hallen, eller Carlsberg-hallen, eller hvad det var sponsoren, jeg tror jeg gerne ville have, at det skulle hedde. Men som I kan regne ud, så kom den pågældende sponsor ikke. Så derfor vil jeg foreslå til hovedbestyrelsen, at man overvejer, hvad handlen her skal hedde. Og når jeg kender det glimrende samarbejde, der i øvrigt altid er mellem afdelinger derude, så vil jeg foreslå sådan noget som fredens hal, harmoniens hal, enighedens hal, samarbejdets hal eller noget lignende. Alt det her til overvejelse. Rigtig tillykke med hal. Også fra mig skal der lyde et stort tillykke med jeres nye tennishal. Jeg havde lejlighed til lige at være oppe et kort øjeblik og kigge på den, og den ser jo rigtig flot ud. Så derfor er det dejligt at være her sammen med jer her i dag og være med til at indvie det. Man kan måske med lidt tennissprog sige, at I er matchbold. I har med godt mod og klog taktik spillede jer frem til denne position, og her ved indvielsen står jo så sejren lige for. I har kæmpet for en ny hal, og her er den. Jeg vil også godt sige tak til Jens Kampmann for utrættelig indsats. Jeg tror, jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at det ikke indimellem havde været lidt irriterende, Jens. Når man hver gang man mødte dig, skulle høre om, at nu huskede jeg jo nok, og der var et projekt, og det var vigtigt. Men det skal jo nok til, for at sådan noget kan lykkes. Der skal nemlig være mulighed for at komme til at spille tennis, og man skal kunne spille på sit eget niveau. Og derfor er jeg også rigtig glad for, at vi nu har fået B93 tennishallerne, hvor der er plads til alle. I hvert fald i starten, de skal som nok også blive godt fyldt op. Jeg er ikke spor i tvivl om, at I alle sammen har glædet jer rigtig meget til denne dag, og til at tage hallerne i brug. Nu må der serves, og derfor siger jeg hjertelig tillykke med hallen. Jeg tror, vi skal have en, der holder lidt stramt, ellers så tror jeg ikke, vi kan. Ja, sådan. Det kommer. En hæksaks, den er nu ikke så god at trække. Der er den ikke. Der var ikke noget.
Meget